Han er med skyde. Vi har fået et skilt, hvor der står beskadelse af levende træer og buske medfører politianmeldelse. Vi har i de seneste uger desværre konstateret, at der er begået hærværk på flere træer i form af fældning og arbejdsning. Pladsen bliver nu overvåget. Og hvad så? Det er bare et træ. Det står nu. Men jeg er bange for, at det ligger hugorm og slange ned i det der. Jeg blev en gang. I 86, der blev jeg bidt. Så måske skal vi overveje ringe over, eller hvad fanden gør vi? Jeg overvejer at hoppe lidt, men vi kan prøve. Hop, fuck. Okay. Ja, okay, og der kan du til at komme over og kigge. Jeg har fundet ud af, at der var overvågningskamera over for skiltet. Det er jo pisse irriterende. Der er ingen, der skal filme mig jo. Jeg gør aldrig noget så helst galt. Så vi prøver at finde det. Jeg tror sgu, der er noget heroppe. Jeg prøver at slå. Jeg ved udmærket godt, der ikke er noget, men jeg slår egentlig bare på det. Bare for sjov. Det er godt, at jeg ikke må slå på træet, men det var faktisk det, der stod over på skiltet. Så ja. Men jeg gjorde jo, jeg har ikke gjort noget til den der, den var. Vi så alle sammen, den var knækket af, ikke? Den var knækket af der rødt. Og jeg var ikke herværk. Jeg har gjort. Jeg har ikke gjort noget som helst. Se her. Så rydder jeg den her gren af vejen. Ikke sket noget som helst. Så går vi videre. Vi er på vej ind i et grantræområde. For at lede efter mad. Det var heldigt, men I undrer nok over, hvorfor den inde bag det her er. I ved, det der er frikadeller. Det kom herfra. Og rav og sådan noget. Jeg kan bare se her. Kan se. Det hvide der, det kan man spise. Det skal jeg demonstrere. Okay, det kan man ikke. Jeg har fundet endnu et skilt. Beskadigelse af levende træer og buske medfører politimandat det sidste. Og jeg fatter ikke, for det er det værste, at vi blev smidt ud for hytterne derovre. Vi går videre efter søgen på mad. Det er kun et skilt. Dem her kan man ikke spise. Jeg har fået diarré af dem. Der er et rådyr derovre. Og ja. Jeg tror, at vi heller ikke at vi skræmmer det væk. Vi går tilbage nu. Jeg går bare her og venter på at blive politianmeldt. Jeg kommer til at pille lidt på træerne. Der er overvågningskamera, så. Det er nok den sidste video, for de lukker nok blokken, så. Sådan det er jo bare. Sådan er det jo. Jeg bliver for fuldt. Jeg har sådan en rottweiler med. Jeg er så bange for, at jeg har taget kniven med. Jeg har nogle tricks. Det er nok det sidste, I får at sige til mig, men jeg er sulten, så jeg går hjem.